I'm
Ja, pænt god aften. I dag skal vi lave noget helt andet. Eller jeg skal lave noget helt andet. Jeg har haft besøg af Mette her. Og jeg har ikke spurgt Mette, om jeg må redigere dem på online. Det sagde hun selv, det måtte jeg gerne. Så det var cool nok. Det kan faktisk godt være, hun kigger med i aften. Og det skal hun være velkommen til. Det er okay. Let's go. It's a long, long way, long way to the goal. But I feel safe with you, I feel at home. Take my hand as we cross into it's a long, long way to the cold. But I feel safe with you, I feel at home. So take my hand as we cross into new lands. With you. Invincible.
to do is move. Like that. Dance with that groove. All you got to do is move. Like that. Dance with that groove. All you got to do is move. Like that. Dance with that groove. All you got to do is move. Like that. Er alle sammen til julefrokost i dag, eller hvad? Åh nej, for fanden, det er Black Friday i dag, mand. Nå, nå. Og du er ikke på udsalg. Og du har været... Okay. Nå, du er da også Jonas, når ånd og is eller lurpasser. Passer. Jeg tror sgu, jeg tager en badstol. Vi ser, om vi kan få lidt af de her folder væk. Købt noget spændende igen. Vandpumpe og bruser til vand for... det lyder spændende. Det lyder spændende. Ja, det kan jeg godt forstå. Det er måske planlagt, der mangler bare lige bruserhovedet, eller... Skal det så bare være i... Hvad hedder sådan noget, altså... Bare en stang med en bruser på, og så der. Jeg så, jeg skulle da engang et billede med, hvem fanden der lavede det. Jeg tror, det var Nick Sjøt, forresten. Du tager bare en slange, og sætter vand hen, eller bruseren på, og så... Så spiller det. Say it.
probably don't know you. Hate to say they probably don't know you. Ja, hun skulle overveje at købe sådan en damper her i studiet, så man kunne ret folde inden. Jeg sagde, der har vi sgu da min største fan. Så kan man så diskutere, hvorfor hun først dukker op nu. Men, det skal der også plads til. Det skal der være plads til. Du har også haft knægt i dag, så er det en. Det skal være plads til det hele. Sådan er det. Fugl. Fedt. Jeg regnede lidt med, at jeg skulle se Timmys vold fra i går, men den var der sgu ikke. Han skrev under på Messenger, han havde sendt sin nye mikrofon af helvede til i går. Ja, hans stream fra i går, ja. Den ligger ikke online. Men det var sådan noget med, at han har spillet noget musik, der ikke var, eller der var copyrightet, og så har han vist fået en penalty. Ja, jeg sagde faktisk også, at han kunne fandme få en røde, ligesom min, for 500 kroner på den blå is. Så købte han en ny mikrofon i stedet for. Han sagde godt nok, at det ville gå helt galt i går, så der kom en serie forbi med et nyt lydkort til ham. Jeg skal lige have historien af med i morgen, så det er det, vil sige julefrokost i aften, tror jeg. Det glæder mig lidt til at høre. Hvad fanden det gik ud på? Jeg ved ikke, det er noget, at han bare, jeg vil godt høre historien, og så sagde han bare, at han var julefrokost i aften, så vi kunne tage den i morgen. Ikke andet, vi skal ikke lave noget. Nej. Nej. Slet ikke. Sådan der, så vi tager en blåsorden. Special, hvad vi køber med der. Så vi tager den der. Hvad er det for trick? Med at stryge tøjet, hva'? Michael, hvem skal så i den der fine bruser, der, når du får den lavet? Har du en til det, eller? Altså, jeg skal ikke, men jeg bød mig ikke til. Bare roligt.
skal gerne komme og holde slangen, hvis det er, altså. To modeller. Jamen, jeg skal gerne vise dig det, mand, hvis du gerne vil se det. Der er ikke noget hemmeligt i det. Det er derfor, jeg sidder her. Det er jo for at give jer nogle tricks, eller hvis jeg kan have nogle tricks, I gerne vil se, så er det bare at sige det. To modeller, okay. Kan du se på, at jeg skal komme og holde slangen? Og et kærestepar, okay. Det her, det ved jeg sgu ikke, om jeg kan noget ved det, tror jeg faktisk ikke, jeg gør. Så. Cool. Der er jo ikke så meget her på midte. Her skal vi godt nok zoome ind. Det gider jeg, så tror jeg ikke rigtig, jeg vil. Stam. 10%. Ah, det er okay, du siger bare til den der, men det behøver ikke hver dag. Og jeg stryger næsten tøj hver gang, så det er ikke noget problem. Jeg synes, at min baggrund her, mand, den er ikke bare fed. Det er ikke fed far. Jeg synes bare, den passer pisse godt til kjolen. Ja, men den er ikke rigtig lysrød. Eller jo, det er den måske lidt. Jo mere lys den får, jo mere lysrød bliver den. Men nu kan Mette også godt lide lyserød, så det er sådan set fint nok. Ha! Du har lyst til at bruge en kanal på en, Tony. Hej, Tony. Du har også været samlet sammen, ligesom jeg vandt dig til at unmodde en mod. Er du kun 79.000 fra? Oh. Du skal bare bruge din kanal på en, Tony. Nede lige under chatten i den der lille runde ur, eller hvad fanden det nu ser ud hos jer, det ved jeg ikke. Får du lavet noget stop motion? Sådan der. Så laver vi lige en stamp visible, og så laver vi lige et kopi af den, og
Select subject. Der er på en ny mund, okay. Nå, hvorfor den ikke hælder den her, hva'? Så er gummi her ikke engang. Oh, ja. Det er faktisk betyder. Faktisk, han skulle jeg lave den for. Jeg synes, det var meget godt. Sådan der. Og så ser vi lige kontrol i øje for at lægge den op på et lag. Så nu ligger hun på et tomt lag for sig. Nej, det følger jeg lige med her. Alt klik på lageren. Kontrol klik på lageren. Nu skal den så blive markeret igen. Lageren nedunder. Tryk delete. Og kontrol D. Så det lag, så hun klipper ud af det der. Tager man det lag, og så tager man en mixerbrush. Og så tager man bare sådan 100, og så skruer man lige op på 70% eller sådan noget. Og så kan man så begynde lige at trække farverne lidt ud her. Og så gør jeg på rigtig lag. Dernede. Så giver den der lukket der. Så skal huske det op omkring hår og sådan nogle ting, der skal man køre indad mod objektet, og ikke ud af. Hvis man kører ud af, så trækker man alle de små hår, som Frida Dahl fik med dem, der trækker man med ud på ladet i stedet fra. Skyggevægt der. Jeg vil have lavet skyggen bagefter selv. Ja, men Mette, hun er bare smuk, altså. Men jeg spiller hvilken som helst farve på hende, så fungerer det. Smid lige en solarkøb på, for så er det lidt nemmere at se, hvis der er noget, der sådan lige... Det er med to, jeg bruger til at rense baggrunden, hvis der er meget skidt på gulvet eller sådan noget, så er det ret hurtigt gjort, det her. Sådan der. Så skal man bare lige huske at køre rundt i kanten en gang, fordi den tager jo alle skyggerne også, og så kan man lige lægge en lagermas på og tage en almindelig pensel. Male med sort med 10% flow. Så kan man lige få skyggerne lidt tilbage igen her rundt i kanten her. Ah, og køre 20% flow. Kører det 10 igen. Ja, det er nemlig skidesmart. Det er nemlig skidesmart. Husk nu, jeg er patent på den, ikke? Så du skal med et gebyr hver gang, at du bruger den. Skal jeg med et gebyr hver gang, ja. Så.
Sådan der. Og så laver vi lige en ny stemmeudsætter her, og så kan vi godt slette dem der i hvert fald. Nej, vent lidt. Jeg vil tænke mig om her. Nej, jeg vil lade blive lidt. Den der kan jeg godt lige slette igen. Ja, Tony Flormille skal man også godt fjerne på den måde. Det kan man godt. Nej, jeg tænker, du har fået det helt slikket op efterhånden. Jeg tror lige, jeg vil dæmpe hendes hænder en lille bitte smule. En lille bitte smule. Måske ikke så meget den her nede, men jo, vi tager den lige med. Der vil lige en curves. Og så prøver vi lige en anelse ned, bare lige lidt. Sådan der. Ja, jeg har faktisk kun det lakrids i dag, Tony. Ja, det har jeg. Har stadigvæk det på lageret. Nå, lad os lige se her en gang. Jeg prøver lige at smide en Dodge and Burn på, og en... Jeg skal lige prøve at se. Og der er ikke noget kaffe i dag. Jeg er ved at få det lærer mig alt det kaffe. Der er sgu ikke rigtig noget at komme efter her. Jeg ved ikke rigtig, om det skal printes nu, det her, eller hvad skal det, ved jeg ikke nu. Så jeg skal gøre det i hvert fald klar, så det kan printes, og så kan jeg lave en Instagram-beskæring også. Så satte det dem. Jeg kunne godt lige finde på, og nogle af dem har jeg skulle fjerne den der. Så skal man lige huske at zoome en gang også, for man sidder inde i så mange procent, så... Hold nu op.
Sådan er det, ja. Hvad er det mest normale størrelse på print egentlig? Hvad er det mest normale? Hvad hedder den? 13x18 eller? Eller hvad fanden? 50x70? Ah, det skal den ikke op i. Så tror jeg, at jeg er nødt til at skære den der kjolen bagpå, for så kommer hun til at stå sådan... Det bliver meget toppen heroppe, det kommer til at stå sådan... 60x40? Det var den store. Det var store. Det var sgu en stor. Nå, vi giver hende lige en lille smule kontrast. Kontrast. Levels. Ja, det står jeg også, det er rigtigt. Det er rigtigt. Så, så er der lige lidt puff på. Det er sgu ikke dumt, det der. Jeg skal lige have den liquefied bare en smule. Bare lige touch. Ja, der er langt til naboerne deroppe. Sådan der. Det skulle ikke være ret meget. Og der er noget med hårdt der forresten, jeg lige skulle have. Ja, jeg tror lige, jeg giver den tur med. Bare en lille tur. Sådan der, det ser sgu meget godt ud. Jeg laver lige knyttet det her. Må jeg lige huske at gemme en gang her, tror jeg. Jeg har aldrig gjort den op. Hvad var det lige, jeg ville? Hvad var det lige, jeg ville? God tilbage igen, ja. Hvad fanden var jeg lige tænkt på, jeg ville? Hvad var det? What was it? Ja, det er jeg ikke husket. Så også lige mig, jeg havde gemt, der gjorde det her. Så nu vi cropper i et eller andet her.
18 gange 24, var det ikke så meget normalt billedstørrelse? Ja, det er fredag, men hjernen kører sgu ikke for hurtigt mere. Men jeg vil godt have hende. Jeg vil godt have den derude, så kommer lidt mave foran hende. Så stryger du der kjole bagved, men det er sådan set okay. Jeg kan lave det om, fordi jeg har jo købt den rigtige størrelse. Ja, det kan godt der, ikke? Det kan jeg altid gøre. Jeg tror faktisk, jeg prøver lige at lave den i noget Instagram-format her. Det tror jeg gerne med, at hun vil have. Du kan bare sende mig på Messenger med det, hvis du er med, og du har en anden holdning, så kan du bare gøre det. Det er sgu meget fedt, det der. Lav den lige om til et smart objekt. Og så vil jeg godt lige have hjørnet og lukket lidt på den. Filter og camera raw. Og tager vi lige ind og det ingredient. Og så bilder vi den lige rundt, og så skruer vi lige lidt for eksplosionen her. Prøver vi lige at lave en ny, og så duplikerer den en rød mask. Og så skruer vi lige en lille snas op her. Det er meget cool, det der. Hvad er det for en hukommelse, der er sjov? Ej, jeg joker. Det blev lige der. Så må jeg ikke altid lade om det. Jeg gemmer den ikke, fordi... Så siger vi lige... 2048. Sådan der. Og så smider vi lige en lille smule støj på, for lige at tage det der banding, der bliver green. Der skal lige også se, hvor meget den skal have. Eller hvor meget den kan tåle. 3, nej, hvad er sådan ret godt tal. Jeg kan nok ikke se på streamen. Det tog lige den værste banding. Det er mega fedt, det der. Det er mega fedt, det der. Jeg ved ikke, om jeg skal give hende lidt mere highlight i håret. Hører godt. Hvad siger du? Omkring 50 point hver kvarter? Jamen, det er noget med... Ej, er det så meget, man får? Om 50 point hver kvarter, skal jeg sætte min kanalpoint, eller min point op i hvert fald. 200 point per time. Og jeg er spændt på, hvilken mod det er, der ryger ud. Hvad skriver Mette her? Skal vi se, Mette, hun kigger lige med. Det er fedt. Ja, det er rigtigt med det. Det kan vi lige tage på den tidspunkt. Vi laver den bare om, hvis det er. Det er bare, hvis jeg skal beskære den i... Vent lidt. Hvis det er til Instagram, så kan vi godt beskære den i kvadratisk i stedet for. Prøv lige her.
Prøv lige at gå tilbage. Så hvis nu vi beskærer det kvadratiske sted fra, hvis det er til Instagram. 1-1. Hvis der lige en slag, så kjolen derude, men det er okay, så står hun i hvert fald i midten der. Så kan vi prøve at sætte, om det ser ud. Måske jeg husker, hvad det rigtige er ordrende. Det der med beskæring med det kan vi bare tage efter. Det kan være sig ret efterfølgende, hvis det er. Det er ikke noget problem. Radial gradient. Jeg kan godt nok irritere med en rød maske, men jeg kan fandme ikke se, hvor den er henne. Nej, du skal endelig bare byde ind med, du skal ikke holde dig tilbage. Sådan der. Og så prøver vi lige at lave en rødt. Så skruer vi lidt op for den i stedet for. Sådan der. Så laver vi den om til igen. Katja er sød. Gummi har magtvandvid. What? Nå! Det er, hvem du skulle smide af pinden i 14 dage. Eller var det en måned, jeg har sat den? Jeg kan ikke huske, fandt, hvor jeg har sat den til. Det er fedt, det der. Fik jeg lavet den om til... Det gjorde jeg. Så kører vi lidt støj på igen. Green. Det var 3, jeg gav den, og det gjorde. Ej, hvad står der på den dernede? Er det ikke 14 dage? Eller er det en måned, eller? Står der kun nu? Ej, det må vi hellere forrette. Det skal da være 14 dage, skal det ikke? Skal det være 14 dage, skal det ikke? Jo, det må jeg se. Jeg retter vi lige med det samme. Altså glemmer det. Twitch. Der skal straffes. Den er så her. Se på lønninger. Kanalpoeng. Der. Unmodden mod. Hvor er den anden? Dernede. Rediger. Hvorfor kan jeg ikke... Nå, der var det. Hvad må du rette i 2 uger. Sådan der. Gennem.
Er du happy nu? Og ja, Timmy var her ikke til at brokke sig, så... Det er mega cool, det der. Det er fandme et fedt billede. Hvis jeg selv skal sige. Og det skal jeg. Er den inderste cirkel for kraftigt, det er den. Der. Tak, åbne kamera. Tak. Der. Og det er den der. Er den yderst også for kraftig? Ja, det var bedre. Det var bedre lige. Mette, hun skrev lige noget til, at der var noget sort-hvid også. Jeg vil godt lige prøve. Jeg prøver lige at fjerne den. Nej, jeg gemmer lige den der. File, export, save for web. Og der. Nu laver jeg lige en ny mappe. Og så prøver vi lige at lave en stemvisible på den der. Så prøver vi lige at køre noget, så jeg ikke har et sort-hvidt filter, der passer sig ind. Ikke Edgy, det du ikke. Jeg har en, der hedder Katja. Jeg har aldrig Katja sort ved. Jeg har en, der hedder Katja Mark. Er ikke der? Der. Den er for flad. Jeg tror lige, jeg prøver noget. Nu. Eller har vi... Nu tager den der, og så prøver at give den... Ej, det er ikke så vildt med det der. Vi ser. Det er fandme også fedt. Sin egen måde. Den var lidt cool, den der. Det er det fandeste, at man kan sætte lege med farver her i en uendelighed. Den der, så fjerner grainen fra den af. Hvor grainen er, hvor det er. Den må godt være bare lidt mindre.
sådan der, så skal jeg bare lige have gjort den vignette lidt større, eller skal jeg have den helt væk faktisk. Nej, ikke helt væk, jeg tror jeg er mindre. Eller ikke så kraftig. Og det værste er fokus på maven. Nu skal jeg bare skal skrue. Ej, Tony, ikke C4, vel? Ikke C4. Skal jeg lige prøve dig, hvordan det er, eller på et andet tidspunkt? Jeg har lavet en til en anden gravid, jeg sagde. Nå, sgu da ikke dum. Den er faktisk bedre. Den køber jeg lige. Apply. Skal vi prøve en C4? Ja, altså sort-hvid fungerer altid. Og det kan også bare være, at jeg har for meget farve på den baggrund. Der, der går, ja. Det kan være, den er for dominerende. Har jeg ikke noget C4 hernede? Overlag tekst er væk med det. Væk med borderen. Det er sådan noget, jeg stod nu på regionen op i øjetaget, eller ikke? I sådan en gammel træramme eller sådan noget. Det skal. Det er sådan til pænt, ja. Det er derfor, du spiser mere kajkage, du spiser brun kage, fordi det brune kage, det falder i med til pænt. Jeg kan godt lide, at der er noget farve på. Jeg skal lige prøve at lege lidt videre med det der sort-hvide der. Prøv lige at vente en gang. Det kan faktisk være, at hvis nu... Nu jeg prøver at fjerne det der, og så prøver at lave den dernede fra i stedet for. Sådan så jeg ikke får den der graduering med inden fra Camera Raw. Det var sgu bedre. Jeg synes, der er noget grain på. Jeg skal lige skrue lidt ned for det grain her. Den er fed. Apply. Det kan godt være, den baggrund, den faktisk er for rød. Eller for pink. Pinkish. Ja. At den stjæler for meget fokus.
Hvad gør en klog mand? Jeg er nødt til at prøve noget, fordi jeg synes, den er for pink. Så hun forsvinder for meget. Man skal tænke over det her. Jeg tror så lige, jeg gør det på... Jeg skal lige tilbage til originalt billede igen. Image size. Hvad er den så der? Så skal jeg lige tage mere tilbage. Sådan der. Og så lukker jeg lige den der igen. Sådan der. Den tror jeg bare smider væk. Laver lige en kopi, så kan jeg lige prøve at sige select subject igen. Select subject. Så kan jeg tage den der ned. Og så kan jeg smide en curves på den og klippe den til. Så kan jeg tage den røde kanal. Så blev det nærmest... Jeg ved godt, der mangler noget hernede, det ved jeg godt. Jeg skulle bare se, om du var vågen, Tony. Jeg prøver at se, hvad der sker, så godt det er slået for mørk, det er så blot for. Nu er simpelthen den hurtigste scooter, jeg også havde. Og opland. Er det ikke bedre, det der? Ikke det nødvendigt, at jeg skal være der nu, men et eller andet sted... Jeg kan finde det rigtige sted her. Rigtig, der er den røde, tror jeg. Jeg skal lige prøve at se farvekoden på den der, eller ikke farvekoden, men skal jeg lige have noget lys her, så kan jeg ikke se noget som helst farve. Hvad fanden var den hed? Hvad hed den? Det var ikke den der. Den der hedder Grape. Jeg skal ikke det halve galt der. Problemet med sådan nogle baggrunde er, lige snart de får noget lys, så ændrer de farve. Nej, Damson hed den. Det er rigtigt, Damson hed den. 62. Så skal den faktisk være en lille snas mørkere. Hvad fanden har jeg helt nok? Det er altid udfordring med det allerførste billede, man laver. For lige at ramme den rigtigt, så har man jo lidt den som pejlemærke for resten. Jeg tror lige, jeg prøver at droppe den der midten der. Thank you.
Åh, det er svært. Hvis du er med nu, Mette, hvad kan du så bedst selv lide? Den lyse eller den mørke? Jeg synes jo, at den der lys, den blev for lys. Mangler jeg en plet? Mangler jeg en plet? Nå, deroppe. Åh, du er godt nok... Og så siger du, at jeg er detaljedyr, mand. Det var ikke den plet. Okay. Den sad lige i midten. Nå, hold kæft, man. Så du vildt der. Nice. Heldogs, må du ud og smøre den hotellamad? Jeg tror, du trænger til noget, til noget sødt. Sig nu mere frækt. Ja, det er godt. Var det ikke dig, der spiste frænder sidste gang med den selv? Jeg synes nok. Jeg ved ikke, om jeg lige skal prøve at lave en curves, og så prøve lige at give den lidt mere lys end generelt. Much better. Ellers ruller den deroppe igen. Det var ikke det, jeg skal have den der. Jeg kan bedre lide den der. Jeg kan bedre lide den der. Hvad snakker vi om sidste gang, Hilder? Nu skal jeg lige tænke tilbage. Det er jo delt med længe siden. Hvad drukne vi arbejde? Det bliver jo fandme ikke rart. Jeg skal lige tænke mig tilbage nu. Kan du ikke lige enlighten me lidt? Ah, vel nu. Tror jeg kan huske det.
stream 5 gange om ugen. Ja, du var, jeg har streamet meget, du har bare ikke været her. Jo. Det kan jeg jo ikke være. Det er fordi, du er drukket det arbejde. Hej Zero, velkommen til. Ej, 5 gange om ugen, det kan jeg ikke streame. Det kan jeg simpelthen ikke. Jeg har nemlig også været drukket det arbejde. Der. Så kan man stadigvæk se den lille også. Og det ser også godt ud, stor. Vi kører den der. Nu kan jeg, altså, jeg kan starte kæft, jeg kan ikke huske, om jeg gemmer. Det kan man bare lige gemme, jeg finder den. Jeg finder den. Jeg er ikke nogen psykolog til 3 gange, nej. Hvad jeg laver? Jamen, jeg sidder og redigerer billeder. Eller forsøger på det. Forsøger på det. Sådan der. Og så er lige lidt støj på for lige at tage eventuelt balding. Nu burde der ikke være så meget, men... Sådan der, det blev sådan. File, export, save for web, save, okay. Replace, sådan der. Det blev sådan. Ja, og så ser vi, hvad vi har her. Den der, den der. Den blev lidt tricky, den der. Den er ret fed. Kan jeg give den et skud? Synk. Synk settings. Kjolen den er fra Vi i Stiljo. Den passer med den anden herovre. Det er det samme. Ej, jeg må have lige lukket Photoshop ned, fordi den har det med at dø, hvis der kommer for mange billeder. Altså ret fedt at holde det. Det havde jeg faktisk været klar til at også skulle sætte, så jeg kunne trække computeren væk, og så kunne hun bare stå stille, så kunne jeg gå fra den ene side til den anden side, så lavede 2 billeder, og så sætte dem sammen. Men hun nailed den lige med at lige at holde stoffet op, og så bare hænderne ned med det samme, og så det var ret godt skulle. Det havde jeg ikke lige set. Så det var fedt nok. Ej, vi tog en hel del af dem. Bare fordi jeg får lidt vej. De stoffer, det falder jo forskelligt hver gang efter, så... Nå. Og den her, den kunne jeg godt finde på at lave i bredformat. Nu vil jeg bare sige, hvor kan jeg det ved sådan der. Specielt, altså det er faktisk en, jeg har en kjole med, man godt kan kaste med, men det her det er også helt ny, den kjole, der er med, det er den første af den på. Det bliver et tricky, det her.
der skal klippes og klistres lidt. Jeg skal lige tænke mig om her. Her der må stoppe heldigvis gerne være krøllet. Der gør det ikke noget, der er nogle folder i og sådan noget. Der behøver det ikke at være straight. Jeg kan ikke finde ud af, om jeg skal tage... Klipper den der ud. Så er det feltsult. Så siger jeg lige edit. Transfer. Flip horizontal. Og så på en eller anden måde får det masket sammen. Og så bare wrapper det lidt. Eller om jeg skal lukke det hul herover, så det bliver den bredde der. Så det ikke er helt symmetrisk. Det synes jeg også kan noget. Ja, lige præcis. Altså 272, det er ikke for meget. Jeg kan godt have haft ind over 4 meter bredt stedet for. Men det findes ikke. Men altså, ja, det sker, det er ret tit, jeg er nødt til at forlænge min baggrund. Jamen, det er også det, jeg har lidt på samme måde. At det behøver ikke være symmetrisk. Fordi det kommer også til at se fake ud, ikke? Hvis det bare næsten ligner hinanden. Jeg er ikke sikker på, at det skal være sådan, at jeg skal bare lige prøve, om det ser ud. Du er nødt til at finde ud af det der. Ej, det kunne den så ikke. Holy shit. close enough. jeg tager lige mit lassotun. Altså. Oh, det var sgu ikke. Jo, det var lassotun. Så prøver jeg lige at tage det der med. Altså, det skal jeg heller ikke bruge som set. Sådan der. Og så tager vi lige en brush. Ja,
Nej, jeg tror fandme bare, at jeg beholder det, altså som det er derovre. Væk på den dag. Oh, det var ikke den forkerte, for fanden slap mig her. Sådan der. Ah, så fedt. Sådan der. Ja, den var der næsten, ja. Men jeg kan faktisk bedre lide, at det ikke er symmetrisk. Det så bare for fake ud. Det så bare for fake ud. Jeg kan godt lide det der. Godt. Lad os lave en... lad os lave en tomt lag her. Og kan vi så... Nej, vent lidt. Gør lige, man tager lige mit lasso igen. Prøver lige at cutte det. Eller kan vi tage noget herovre? Ja, det kan vi godt lide et rundstykke herovre. Hold nu op, det er ikke den der stadigvæk. Købs. Klip. Nej, det du ikke. Det var noget gejl, det der. Ikke med det. Prøv lige at tage stamp tool, stamp key og land below. Hvorfor gør den ikke det? Den er blå. Der var ingen, der sagde, at det skulle være nemt, vel? Jeg ved godt, det ikke er fint nok, det her, men... shit. Så prøver vi ikke at give den noget... Går sin blød. Sådan der. Så lægger vi lige en sort maske på igen, så tager vi en pensel ud med 10%. 20% flot. Bare den der skide radiator, vil jeg komme bagved ham. Bare rammer. Åh, skal vi... Det er på 10% flow her. Jeg vil så sige, at mand, du mangler noget radiator der. Hvad er det for noget? Strøm, det skal være på den måde. Altså, lige mangler noget radiator heroppe i toppen heroppe.
Men det fik jeg lige post. Nå, hvad er jeg allerede for fanden? Okay. Det er okay, det kan jeg godt leve med. Det kan jeg have det stilt leve med. Jeg tror faktisk lige, jeg prøver at stampe en lille smule mere. Men kun fordi jeg kan. Så skal jeg nok lige skjule en maske der, så kan jeg ikke se. Nå, der var sgu da noget derovre. Så tager jeg da bare lige min pensel igen. 10% flow og hvid. Der mangler også noget dernede. Stamp. Fake it till you make it, er det ikke sådan? Det er sgu okay, det der. Det kan jeg godt leve med. Prøv lige at lave en stempel. Nu må jeg lige huske at gemme noget, fordi... Efterløn af radiatoren ved det hele. Ej, altså jeg skyder sådan nogle billeder der med vilje, fordi... Så har jeg lidt at lave post. Jeg elsker at sætte og lave sådan noget, og sætte og nørkle frem og tilbage, indtil jeg får det til at fungere. Det synes jeg er fedt. Det er det, jeg lærer rigtig meget af. Det kan godt være, at det er rigtig mange frem og tilbage, men sådan lidt. Det er jo lige meget. Nå, så skal vi lige have den der baggrund matchet ud. Det er bange for, at det godt kunne blive lidt værre. Så lige at prøve, jeg prøver lige at slette de tre der, eller lukker dem. Jeg prøver lige det her igen. Så er det sgu ikke det halvgældt. Nu prøver jeg lige at slette det, så jeg får nogle tomme arbejde med stedet. Så er vi lige med herovre også. Det bliver en lang nedtælling, kan jeg næsten regne ud på det hele her, fordi... Det er jeg skal sætte den der, hvad hedder det, sætte den op til 300.000 i stedet for. Sådan der. Så langt så godt. Så langt, så godt. Hvad kan vi gøre her? What to do? Vi kan prøve at lægge et tomt lag under der. Så kan vi tage en pensel. Lad os bare tage 100%. Det er så fint. Og jeg ved godt, at jeg har en kant.
Ja, nu trækker jeg ud efter. Okay, det var længere stil end anden skal. Altså, jeg underholder, hvis jeg nu kommer med de tal. Så ny følging jeg får. Så er man der gang igen. Mangler lige en time til at følge den op. Sidder han og lykker til julefrokosten, skal vi prøve at se. Nej, det kan han ikke. Jamen, du har så mange store fakser, og det giver bare slet ikke mening. Altid i hvert fald. Sådan der, sådan der, sådan der. Nej, Tim lykker ikke. Åh, det blev hun kommer mandag med sin fags, det blev en lang aften, det er jeg kan mærke det. Tilbage igen. Så det er okay, det er okay. Det er okay, det der. Jeg gemmer altså lige alle mine lag her, fordi jeg vil skulle være sikker på, hvis jeg skal rette noget, jeg skal starte helt forfra egentlig. Brug 12 uger af dit liv på at vente på grønt. Så husk ikke at gå over for rødt. Vent nu til det skide grønt lys. Kæft, det mand. Den lampe her igen, fordi jeg lyset designerer mig. Du gør det på det forkerte lag. Kæft for flop, Michael. Hold nu kæft, mand. Velkommen til. Min far slår mig, hjælp ham. Og jeg kan hurtigere en sang, du lavede. Ej, det tror jeg ikke. Jeg har ikke en skid bestemt musik, der beklager. Prøv
prøv at finde en musikstream til, hvor der sidder nogen derude. Jeg ved ikke, om der er online derude. Så skal jeg lige den her ind på os. Nej, det var ikke der. Hvorfor var det ikke der? Jeg tabte den lige tråden her. Den der. Har jeg malet på forkert lag her? Se, det er lidt løgn, ikke? Fucking hell. Pis også. Eraser. Det duer ikke. Nej. Jeg har malet på forkert lag, så jeg har ikke bare mastet væk, for jeg har ikke noget nedunder. Skal jeg ikke noget ved at maske der? Det er også på væskelæder, det bliver ikke bedre af. Så masker jeg kun udenom det, ikke der, vel? Jeg skal maske ind i stoffet her. Det er det samme der. Fuck. Jo, og det er fordi, jeg har malet på layer 2. Der har jeg malet, simpelthen malet ned over der. Så skal jeg bare masse to steder, så. Du styrer lige chatten, Amanda, fordi jeg ser ikke en skid lige nu. Nu skal du lave for alle dine kanalpoeng. Vidste I godt, at Pentool, det værktøj, man bare elsker at have? Det er det mest udskilte værktøj af Photoshop.
Jeg skal ikke, jeg skulle lige med, jeg skulle have det med på den anden, den maske, den skal jeg også have det med på. Sådan der. Og sådan der. Phew, saved by the bell. Han er smutlig nok, ja. Kan jeg se, at hun pusser sko? Tolle pisser kage? Nej. Tak. Kontrol S. Ej, det vidste jeg faktisk ikke, mand. Det er jo sådan nyttig viden her, ikke? Godt. Nu laver jeg en stem visible, og så gemmer jeg lige igen bare for en god undskyld. Ja, hvad? Flagermus drejer altid til venstre, når de flyver hunden. Okay. Det er ikke sådan, de har det store sving på, så de faktisk starter over højre side, og så flyver til venstre. Så skal man faktisk gå til venstre ind i hulen i stedet for jer. Blot en tanke. Det er til højre, de skal dreje. Jamen, så skal man gå til højre, fordi hvis de skal have ordentligt sving på hulen, så skal de starte de faktisk over venstre side. Ikke? Så skal man gå, hvis man er tæt på indgangen i hvert fald, så skal man gå over højre side, for så kommer de ikke ind. Tænker jeg. Måske. Ja, du skal udsmøre den, når du frænder med Nutella, skal du. Jeg ved godt, du er lurt. Ja, okay, så gik Photoshop lige ned, ikke? Hvor fældt det bare lige. Jeg tror det er et plugin, jeg har, der er oversat til det. For jeg kan ikke kaste op. Du kan også hypnotisere kaninen ved at vende den rundt på ryggen. Vores han går fuldstændig i trance, når vi vender ham rundt på ryggen. Så ligger han bare fuldstændig som hypnotiseret, altså virkelig. Altså, kajkære, det er sådan noget, om et øjeblik, så er du væk. Ish. Lad os tage ud, jeg tror lige, jeg trækker op. Nej, jeg skal plusse her. Forkert. Og gjorde den der edder rolle med igen, mand. Det var ikke det, jeg skulle. Okay, jeg kan bare ikke zoome. Jeg kan godt gøre alt muligt andet. Kan jeg nu lægge en mask på der?
Det kan jeg godt. Så kan jeg også noget gemme også. Det kan jeg også godt. Fedt. Det var fandme en... Det var fandme hurtigt Nutella med det der. Tog du bare glasset med en sådan ske, eller hvad? Se, nu fik jeg, nu skal jeg lige tænke om, ja. Det var faktisk ikke det, jeg ville. Jeg skulle faktisk have lagt den op på et nyt lag, men det kan jeg jo nå endnu. Kontrol i øje, sådan der. Den der skal bare blive væk igen, så. Ej, ved du hvad, så nu, jeg tror altså lige, jeg gemmer den selection her. Select, save selection. Tag den ned med midt, over, midt der, sådan der. Kontrol D. Og så kan jeg lige slippe den der lærermaske, og så kan jeg lige sige den der, og den der, og delete. Ctrl D. En brush, en mixer brush. Så kører vi lige op på det her. Sådan der, så skal jeg lige have et almindeligt blush, shift 10, nej, altså, shift 10, nu er det. Ja, det kunne du lige, hva'? Jeg har faktisk overvejet at lave sådan, på et tidspunkt lave sådan, bare for sjov, bare for eksempel, at jeg kunne lave sådan en 24-timers stream. Jeg er bare bange for, at jeg kommer og sidder her alene. Ingen gider sidde og klo på det her 24 timer. Man. Så skal du fandme også være her alle 24 timer. Må købe et ekstra glas Nutella eller et eller andet. Skyder mig tilbage her igen. Nå, jeg skal se, om jeg fik hoppet hårdt her. Skal jeg sikre, at han går lige med en lille smule stridt hår tilbage her. Så ser det naturligt ud, ja. Thank you.
Sådan der. Ej, fortryllende det der. Vi har altid sat på. Stempel simpelthen. Gem. En råfuglsskiv fra solnedgang til solnedgang. Hvorfor? Hvem fanden sidder og glor på råfugle? Ej, undskyld. Jeg ved godt, du er pipolog. Er der nogle specielle råfugle? Jeg hørte det en anden dag, at var det en eller anden ule, der var kommet til landet et eller andet sted, og Timmy snakkede om. Jeg har ikke forstand på ule. Jeg husker, at der var en ule. Men, hvad skriver Tøjne? Lidt bikini-stream. Altså, kunne vi nu få hende der, hvad hedder hun nu, hende der har 10.000 serier hver gang til lige og rate mig, så kunne det være ret fedt. Ja, en høgeugle var det. Det er rigtigt, ja. Vi havde faktisk et medlem i fotoklubben, der fandt høgeuglen i Danmark første gang for eller to eller tre år. Tre år, så må det være siden, eller sådan noget, ude i Kongelundsgård. Han var den første, der så den derude. Det var han ret stolt af. Det kan jeg godt forstå. Altså, ikke, at jeg har noget forstand på. Nu der er en god effekt med Danmark. Ja. Ja, kom du bare med, det er fint nok. Det tæller alle sammen med chatten. Får du ikke ekstra kanal på Ingolf, hvis du skriver meget? Nej, det gør du ikke. Hvis du skriver alt for meget, mand, så tror jeg faktisk, at du rækker ned i kanal på en sted for. Ja. Der var også, jeg tror, der var to eller tre det år i Danmark. Den er vist ret sjældent. Jeg vil sige, du har ikke rykket dig siden sidst. Har du godt 77.000 sidst, du skrev? Danmark er det land i verden, der har flest svin per indbygger. Okay. Nice. Nå, det var 78.000, okay. Så du har allerede tjent 1.000 point på... Det er godt nok vildt, du får så mange point, synes jeg godt nok. Jeg tror, jeg er nødt til at sætte op til 300.000. Ja. Nå. Skal vi lige se, hvad vi kan gøre her. Skal lige se. Der. Og ingen ser de hår, de var der, selvom jeg har ladet dem bløve. Men det generer mit øje. Og så må de væk. Bare kan svømme i kloden på en bluff. Amanda, hvor får du alle de der mærkelige ting fra? Man kan ikke engang kontrollere, om det er rigtigt, eller det er bare noget, du sidder og finder på. Er det sådan, kan man nu også lave fun facts med AI, ligesom man kan lave alt muligt andet med AI? Ja, det er sådan, det så. Godt så.
Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Det ser fint ud, det ser fint ud. Det ser rigtig godt ud, ja. Der er ikke så meget stof, jeg skal rette på det her, fordi det hele flagrer i forvejen, så det er cool. Det er cool. Jeg tror lige, jeg lige dæmper hendes hånd lidt på den her også. Det kan lige lyse, det rammer lige hånden først, og så burde det lige lidt lysere. Skal vi lige give dem lidt varme og noget andet vej. Sådan der. Ah, det var sgu for meget, det der. Ikke så hurtigt, at man lægger. Jeg får ikke noget at læse mere. Det er jo vigtig viden, det der. Ind i hver en time, vil du få brændt 150 kroner. Ah, godt så. Så er så skinnet. Det er lort, at kun have ejet et marsvin. Okay, ja. Ja, man kan faktisk sætte op sådan at sætte botten op til at fyre sådan nogle fun facts af en gang med dem. Så lader vi hjem bare grobrød 10-10. Godt du er skidt. Ej, det skal være fransk brød. Det skal ikke være grobrød. Ikke grobrød. Ja, man kan faktisk lave sådan en fun facts. Hvor længe her i Grønland, nu synes jeg, at jeg vil være flad i hovedet. Nej, 2 timer. Okay. Jeg tror også lige, at jeg kører. Jeg tror lige, at jeg prøver at fjerne bare lidt af forholdene, eller sin mit øje.
For sjov eller lykke. Okay. Xerofobia. Hedder det hvad? Udtalte sig sådan. Har aldrig hørt om det. Nu ser du den også spyt. Ej, okay. Klamt, Amanda. Seriøst. Nu lige før jeg giver mig selv 100.000 knaldpenge. Du må vise først på tidspunkt, hvor du finder alle de der fun facts ind. Jeg har lyst til at lave sådan en generator, eller sætte den der... Altså bare når du ikke er her, så kan jeg sætte den til at køre sådan. Hvad er det der ligger der? Nå, det er en fold. Væk med det. Og så vil jeg bare skal sådan lidt til. Sådan der. Stamp. Har du ikke nogen billeder at redigere? Eller er det ikke lige tidspunktet? Jo, masser, okay. Du skal bare til at streame, så går det meget lidt af det her. Jeg kan godt lide, at der er mange, der råbte om, at jeg skulle sætte kanalpoeng op og hisse op, kan man have det, og ingen bruger dem. Tony har kun fyret en gummibjerg en gang i dag. Og Amanda, hun er nær, hun vil ikke bruge dem. Jeg hørte godt, hvad jeg sagde for lidt siden, jeg ikke ville sætte og fjerne folder, for det var ikke nogen grund til, ikke? Så sætter jeg her alligevel. Nej, jeg tager bare lige det værste her. Hvis når jeg tager det værste, så er der nogle nye værste. Coffee, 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 coffee. Coffee, coffee. Jeg har ikke noget kaffe. Jeg kan tage lige tage en tårer faktisk. Så for satan. Kan du mærke det, at det nu kommer halvdok efter dig? Den der væk.
Jeg skal lige prøve, om jeg ikke kan bruge mit patch-tool til den der. Og så stjæle noget. Hvor skal vi stjæle fra? Kan vi stjæle herfra? Nej, det kunne være så dumt ud. Kan vi stjæle derfra? Det er så lidt så dumt ud. Damn! Nej, det duer, så bliver det bare endnu mere. Ah, okay. Det kunne vi ikke. Så, det hjælper sgu. Ah, mine øjne vil være flade nu. Bruger du altså ikke koncentrere mig til? Jeg skriver herovre, så jeg slet ikke følger mig nærmere. Der. Det er grundsættet her, men... Okay. Så man skal bare blive sengt, når man danser. Det første, det var sendt til munden, det var også æber, ikke? Af hvad? 3% af isen i Narcissus Gletscher er urin fra pingvin. Okay, mand. Jeg ved ikke, om det er sjovt, eller det er skræmmende. Det er sgu ikke dumt, det der. Gul snips derude. Det er nok ikke engang. Men du er faktisk ret klog af at sætte til stream her, hvis det er godt der. Jeg kan lære rigtig, rigtig mange ting. Ja, men... Åh, hvor den lækker her. Hvad sker der? Jeg rører ikke min mus her, eller pen. Er I stadigvæk med derude? Photoshop lukker bare fuldstændig ukontrolleret ned. Det er bare sjovt, for den har ikke smidt nogle frames. Og min CPU kører kun på 1,5%.
Jamen altså, Photoshop lukket ned. Det har jeg godt nok aldrig prøvet før. Ikke på den måde her i hvert fald. Det er spændende, at man har gemt en rescue-fil. Fuck, det har den ikke. Holy crap. Hvornår gemte jeg så sidst? Pis. Ej, det var ikke så længe siden, jeg havde gemt åbenbart. Phew her. Det kan godt være, at jeg bare skal lukke ned, og så give hele lorten restart. Eller bare gå i seng. Træls det her, mand. Nå, jeg tror, jeg er nødt til at lukke ned og så få genstartet det maskineri her. Jeg vil ikke risikere, at den går ned igen, så midt i det hele. Så stop den og vandet, stop den og vandet. Ikke for at fandme faktisk i dag. Gem nogen til næste gang. Gem nogen til næste gang. Jeg lukker ned nu. Tak fordi I så med. Det var hyggeligt. Og vi blev rigtig, rigtig kloge i aften. Du er rigtig kloge. Du skriver så meget, når du har fastgjort et opslag over til chatten. Kan man ikke frigive den igen her? Frigøre den her meddelelse, sådan der. Nå. Cool. Vi snakkes ved. Lige pludselig. Jeg ved ikke, hvornår. Måske i morgen. Måske i morgen. Og det bliver ikke en 24 timers stream i morgen. Det siger det bare. Take care. Vi ses. Thank you.